Goddag og velkommen til Karinas Stunt Show. I dag i Karinas Stunt Show vil vi demonstrere nogle stunts, som vores helt egen stuntmand, Nicolas Jørgensen, selv har fundet på. Han vil demonstrere det svarlige stunt, som blev brugt i en af hans nyeste film, Krangamuts børn. Og bagefter han har lavet stuntet, vil vi lave et fint interview med stuntmanden. Ja. Og her som vi ser, nu kommer han. Han laver stuntet. Ja. Det var ikke så godt. Nicolas, du prøver bare igen. Ja. Ja, som vi ser. Ja, Nicolas, det var flot. Ja, det var godt. Og Nicolas, nu vil vi så gerne have et interview med dig. Nicolas, hvordan kan det være, at du så gerne vil være stuntmand, når det gør så ondt? Jamen, det er fordi, det er fedt. Det ser sjovt ud. Ja. Men tror du, folk synes, det er sjovt at se på dig, når det gør ondt på dig? Ja. Nej, men altså, nu er en stuntman også brugt til stunts, som almindelige folk ikke kan lave, men vil du sige, at du er et almindeligt menneske, selvom du er stuntman? Jeg vil sige, at jeg er en meget stolt mand. En meget stolt mand? Eller? Ja. Okay. Den forstår jeg ikke. Men vi siger... Prøv her. Jeg er en stolt mand. Nej, jeg er en stolt mand. Ja, det er flot, Nicolas. Men vil du demonstrere lidt flere af dine stunts først? Ja. Du kan bare lige prøve. Ja. Nicolas. Det var... Nå. Jeg tror... Hey, tilkald en ambulance. Tilkald en ambulance. Hurtigt. Vi spiller for i dag. Farvel.